I dag der skal vi vaske vores Derby Center vinterprojekt for at give et indblik i, hvad vi synes er den bedste måde at gribe det an og pleje og vedligeholde sin maskine. Følg med. Det jeg plejer at gøre, når jeg vasker enten bil eller motorcykel, det er, at jeg bruger sådan en skumlense her. Det er ikke nødvendigvis for alle, og det kræver selvfølgelig, at man har en højtryksrenser til rådighed. Så det er ikke noget, man skal gøre. Det er noget, jeg gør, og noget, jeg klart anbefaler. Det allerførste, vi gør i dag, det er at bruge Autoglym Polar Wash, som er autoshampoo-delen i deres treparts vaskeserie Polar, der består af en forvask, som hedder Blast, og så den her Wash, og så har de en Seal, som er en lakforsegling efterfølgende. Så dybt går vi ikke til den i dag. Vi går bare til den med det her shampoo for at få godt med skum på, og for at opleve det snavs, der nu sidder på maskinen. Det skal blandes op i 50-50 blandingsforhold, så jeg blander 130 ml i, og så 130 ml vand dertil ned i beholderen, og så sørger højtryksrenseren for resten. Så er skumlensen klar til brug. Den passer på langt de fleste nilfisk højtryksrensere, så hvis ens fatter har en stående i garagen, så kan man højst sandsynligt bruge den her til den, og så komme i gang med at vaske ordentligt. Som I kan se, så er det jo dejligt nemt at sprøjte den over med sådan en skumlens her. Man kan jo også bare nøjes med en vaskespand med en god tyk sæbe i. Når vi skal til at løsne skidtet fra maskinen, så bruger jeg sådan en Oxford vaskehandsk her og en Oxford vaskespand med skidtfang i bunden, så den alt det snavs jeg tager af og skyller af vaskehandsken. Det falder til bunds i spanden, så får jeg det ikke mere op på lakken igen. Fordelen med det skidtfang her, det er jo for eksempel, nu har vi jo taget skjoldene først, og så tager vi fælgene til sidst. Det er typisk der sidder mest skidt. Så nu hvor jeg skyller handsken her i, kan se den er godt beskidt, så ned i spanden, knop den mod skidtfanget, og så skulle det meste gerne ryge ned derunder og blive dernede, så vi har en handske, der er klar til lidt mere. Skidtfanget er sådan en fætter her med fødder til at lave noget afstand til bunden af spanden, og så ligger skidtet fra bunden af spanden og op til resten. Det er i hvert fald det, der er ideen bag det. Det, der er vigtigt at sige til det her, det er, at vi jo selvfølgelig brugt nogle højtryksrenser med det her vaskeskum, som gør et fantastisk stykke arbejde. Man kan også bruge sådan noget som Mug-Off Bike Cleaner eller Oxford Mint Bike Wash. Det vil også være rigtig fint, hvis man ikke har adgang til højtryksrenser osv. Det vigtigste er egentlig bare masser af smørelse, så du ikke har så meget friktion mellem dit vaskeemne og så den maskine, du vasker, og så godt med vand. Simpelthen, det er det, der bekæmper risserne. Nu har vi været over maskinen med en handske og er klar til at spule den ren. Fordi vi har højtryksrenseren til rådighed, så bruger vi selvfølgelig den. Ellers så vil en haveslange med et godt vandtryk også godt kunne gøre klare opgaven. Nu har vi spulet alt sæben med i alt skidtet, så nu skal vi selvfølgelig have tørret den. Der har jeg sådan et Oxford Super Drying Towel og nogle Oxford Ultra Soft mikrofiberklude til at klare den opgave. Og det er selvfølgelig vigtigt, at vi gør det, inden det når lufttørre, så vi slipper for kalkpletter og så videre. Det man skal huske på med sådan noget mikrofiber her, det er, at mange vil nok sige, at et gammelt håndklæde eller en gammel t-shirt klippet i stykker, det kan gøre opgaven. Og det kan det også godt, det skal nok absorbere noget vand, men det vil på ingen mulig måde være lige så skånsomt
Og det vil heller ikke fjerne lige så meget skidt, hvis der er noget tilbage. Det her mikrofiber, de absorberer ligesom skidtet, indkapsler det i fibrene, så du får det med væk fra maskinen. Og det bliver trukket ind i håndklædet, sådan at du ikke står og gnider det ud over lakken. Nu kan man sige, at Zendaen her har stafferinger på, så den er ikke lige så modtagelig, hvilket jo er en fordel, kan man sige. Men har du nu en metalblå scooter eller et eller andet flot metallak, så kan du altså lynhurtigt nemt lave nogle vaskeridser, hvis ikke du bruger det rigtige udstyr. Så det kan godt være, at din onkel han mener, at et kokkeviskestykke det er lige så godt som alt muligt andet. Det hold, det spiller jeg ikke på. Nu har vi taget maskinen af. Den er så tør, som den bliver. Nu er jeg jo typen, jeg kan godt lide at slutte af med at lige gøre noget for at bevare det resultat, jeg lige har lavet. Og der er jeg kæmpe stor fan af Kent Spray Wax, som er en Canuba Wax. Sprøjter på, lad lige sidde i et halvt minut, og så render du over med en klud. Så får du en dejlig lækker voks på overfladen, der holder en god skinnende overflade, og så er det nemmere at gøre ren næste gang, du skal til det. Så den kan varmt anbefales. Nu er det selvfølgelig vigtigt at sige, at Kent Spray Wax, det kan man bruge på alle overflader, så der er ikke noget med at tage hensyn til noget som helst. Sætter du det på sædet, så bliver det glat. Så, lille tip. Så giver det selvfølgelig også sig selv, at man skal være lidt varsom med at få det på dækkeren. Det bliver også glat. Og bremseskiverne. Så man kan jo altid, hvis man ikke er sikker på, om man har ramt bremseskiverne og så videre, lige gå for over det med et stykke papir og noget bremserand, så man er sikker på, at når du får brug for bremserne igen, så er de der. Men det betyder, at motor, handguards her, alt, altså klistermærker, alting, det skal bare have en tur. Til sådan noget carbon her, der er det her spray wax også bare mega guf. Får det virkelig op og skinne igen. Så fik vi vasket Zendaen. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Alle produkter, vi har brugt, de er nede i beskrivelsen, så der kan I tjekke dem ud. Hvis I har spørgsmål, så skriv endelig til os, så besvarer vi dem gerne. Husk at like og subscribe, og så ses vi på den næste. Peace!